Jeg beklager meget, at kvaliteten den er lort, og lyden den sikkert også stinker helt vildt meget. Men mit kamera står derhen, og grunden til det er simpelthen fordi, Morten har alle mine SD-kort. Og jeg kan ikke rigtig lave den her video uden et SD-kort, hvis jeg skal bruge det der kamera. Så jeg bliver simpelthen nødt til at bruge min computer her nu. Og det her, det bliver bare lige en lille kort, lorte info-video. Men vi skal komme til sagen, fordi der er sgu kommet en lille sang ud i dag. Ja, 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 ja. Den her øreguf, ikke nogen gaver. Jeg skal lige sige, det er altså ikke et opråb eller en hvad kan man sige, sådan en erklæring på, at vi hader julen. Fordi hvis nogen skal tro det, bare lige så vi er afklaret. Jeg elsker julen, og jeg synes, det er den hyggeligste tid på året, og har altid elsket det, og vil altid komme til at synes, det er pissefedt. Julen er for nice, det må jeg ikke tvivle på. Sangen den er ude på Spotify og iTunes. Der er selvfølgelig link hernede i beskrivelsen, så I kan lytte til den. Jeg ved ikke, om jeg kan sætte et eller andet op, så jeg også kan finde den ved at trykke på et eller andet. Hvis I kan, eller hvis jeg kan indsætte det, så kommer det op her. Ja. Jeg har faktisk ikke snakket om det her øreguf før her på kanalen, tror jeg faktisk. Men ja, det er simpelthen et band, Morten og jeg, vi har startet op, hvor vi udgiver en masse folk musik. Hvis I gerne vil høre mere musik fra os i fremtiden, så kan I også bare lige følge os på Spotify. I kan også allerede nu gå ind og abonnere vores Øreguf YouTube-kanal, fordi sådan en har vi faktisk også. I kan trykke lige der, så kommer I ind, og så kan I abonnere, så kan vi være klar 1. december, når vores musikvideo forhåbentlig kommer ud. Ja, det skal vi nå det på. Det kan vi godt. Der er egentlig faktisk ikke så meget mere tilbage at sige, på nær, at jeg lige vil vise jer nogle grinerende klip, fordi vi har øvet noget koreografi. Koreografi, er det ikke det, det hedder? Det tror jeg. Det der i hvert fald, når man øver dans, det har Morten og jeg øvet sådan lidt til musikvideoen. Vi er ikke nogen helt afklaret, hvad vi faktisk gør endnu. Det var egentlig bare, så vi kunne huske, hvordan vi dansede, at jeg satte, hvad hedder det, min computer til at optage, så står vi og danser her. Og så når vi ramte et eller andet fedt, så kunne vi bruge det, og så lige huske, hvordan vi gjorde. Det var ikke meningen, at vi skulle bruge det til noget, men jeg synes faktisk, det er ret grineren, så jeg synes lige, I skal se det, fordi vi havde virkelig grineren, mens vi lavede det. Så tror jeg, at videoen slutter med de der klip der, så jeg prøver noget nyt. Jeg prøver at lave outroen nu her. Giver det mening? Jeg prøver det bare lidt. Bare lige for at prøve noget nyt. Så lad os sige hjertelig mange tak, fordi I gad at se den her video. Husk at smide like. Husk at tage en lytter på Spotify. Husk at tage en lytter på Spotify. I må selvfølgelig også købe den på iTunes. Men det giver ikke rigtig nogen mening, når man kan høre den gratis på Spotify. Jo. Så ja. Men det styrer selv. Er der mere? Er der mere? Er der mere? Er der mere? Nej, jeg ved det ikke. Jeg ved det ikke. Men her kommer der i hvert fald lige nogle griner og klip. Og så vil jeg sige hjertelig mange tak, fordi I gad at se den her video. Vi ses ikke efter videoen. Hvad var det der? Jeg er ret sikker på, at det ikke er det der. Nu bliver det for meget. Og så kører med den her arm. Så gør vi sådan. Så skal vi. Nå, no, så skal vi sådan gå sådan frem og tilbage. Ja, sådan her. Okay. Nej, okay. Vi går sådan. Okay. Nej, jeg kan. Okay, nu. Det er jo fucking grinerende. Ja. Lad os lige prøve at holde den lidt længere tid. Ej, hvor var det nederen for mig. Ej, hvor var det nederen. Det var så nederen for mig. Okay, nu bliver den så snedtrøjet. Hvad var det? Ej, hvor er det nederen? Jeg får helt ondt i maven nu. Du er bare så høj! Altså, du er bare mega høj, jo.